Vi starter en golflinje med et bredt handicapspektrum. Det er både ikke øvede og meget dygtige spillere, så det er en meget bred linje. Og vi prøver at tage udgangspunkt i den enkelte. Op, op, op. Derop. Og så trækker du ned. Og så kører du igen. Så vi har været inde og rette lidt på blandt andet skuldre og fødder, og vi har snakket en del om svingplan. Og det skal give et mere stabilt sving, det skal give et meget mere præcist slag. Ambitionerne de er helt klart at give de unge mennesker indblik i, hvad er det et golfsving det er, og hvad kan man gøre for at udvikle, samtidig med at de gerne skulle præstere nogle mere solide runder på banen. Sådan. Super godt slået. Et år på efterskolen vil give et godt fundament for dit videre forløb i golfverdenen. For mig er det vigtigt, at man vil det, og dem, der virkelig vil det, det er dem, der træner rigtig meget. Og dem, der træner rigtig meget, de bliver gode.